bor et meget hemmeligt dyr. Det lever under jorden uden for styr. Stribet i hovedet og pelsen er grå. Ungerne de er små. Og dagen er den meget ofte væk. Den foretrækker solen i en sæk. Men når så månen den gul titter frem, åbnes en dør på klip. Det er en grævling på en spacertur. Den har sovet 12 timers middagslur. Det er tid til regnorme sovsød sur. Det er den bedste kur. Når man har sovet og sulten banker på, er en regnorm det bedste man kan få. Orme sushi på sig i åben ro. Hvem kan denne ret modstå? Og når en grævling den er blevet med, ja faktisk orme sushi helt for et, vandrer den hjemme til jordhulens ro. Klokken er blevet to. Den kravler ned og slår en lille brud. Den takker for sin mad med luftig krud. Lægger sig ned, lukker øjnene i. Sover til klokken 10. Det er en grævling på en spacertur. Den har sovet 12 timers middagslur. Det er tid til regnorme sovsød sur. Rudi er den bedste kur. Når man har sovet og sulten banker.